Så Linn, Erik, Exar vill du söka. Ja, och så? Tre. Och så? Erik, tre minus sex gånger tre plus åtta. Tre, sex, ni. Det är ni. 6 gånger 3 är 6, 12, 18. Minus plus 8. 9 minus 18 är 9. Minus 9. Det blir minus 1 då. Så får du på 3. Det blir 3, minus 1. Så. Är alla sammen med? Ja. Mm. Johanne, gør det mening nu? Ja. Og Eline? Ja. Ja, flot. Nu tror jeg, det skal gå bra. Nu skal jeg have hjælp. Eline, hvad skal jeg gøre for at tegne parabolen? Så skal du sætte i 9. Ikke? Nej, 3. Der skal du... Det var bundpunktet. Der bliver det... Minus 1. Ja, altså 3, ja, minus 1. Der sætter jeg op bundpunktet. Ja. Og så? Og så går du 1 bort. Ja. Og 1 op. Ja, på begge sider. Og så 1 bort, ja, og 3 op. Ja. Og så 1 bort og 5 op blir det. Sådan. Og hvad siger du til det der? Hvor sker en ny akse? 8, 0,8. Ser det grafisk ud? Ja. Ja. Kan vi det? Nu skal det snart have lov til at jobbe selv. Jeg kan se, at der bliver lidt blækkende og lidt typen. Det er fordi, at jeg er den rejse. Det kunne godt hende, at vi bare skulle tage det her først. Altså der har jo lært flere ting. Men jeg tror, det tager vi et og hvert. Så der får nu ligesom nogle opgaveark. Det ligner vældig på det, vi har haft, ikke så? Skal vi gøre det? Der skal vi der, der får det. Jeg bare skriver op.